fortælle, hvordan man dividerer en brøk med et helt tal. Og så har vi et regnestykke her, der hedder en halv divideret 2. Men man skal først have lavet den halve om til brøker. Og så siger vi, hvor mange gange går en halv op i 2. Det gør den 4 gange, så 4 halve. Men så skal man gange tæller med nævner, og nævner med tæller. Og det gør vi her, hvor der står 2 gange 2 er lige med 2. Og så siger vi 4 gange 2 er lige med 8. Vi skal forkorte brøk med 2. Forkorte brøk dividerer 2 med 2 og 8 med 2, og det bliver en fjerdedel. Og så er det min tur. Og jeg har simpelthen valgt 3 sjettedele. Og det vi gør, det er så, at vi dividerer det nemlig med 3. Det vil sige, at vi dividerer 3 sjettedele med 9 tredjedele. Og det har vi gjort, fordi så ved man nemlig, hvor mange 3 det er. Og så siger vi, at man tæller med nævner, og nævner med tæller. Og det giver så 4. 54.